Velkommen til endnu en gang af Eksistensakademiet. Vi har jo indbudt til en aften her, hvor vi fortsætter i det tema, som der blev slået an sidste gang. Og det er jo temaet her, flere sider af Israel. Et aktuelt, kulturelt, religiøst og arkeologisk perspektiv. Og i dag er vi jo så nået til kulturelt, religiøse perspektiv. Som jeg forstår dem. Ja. Ej, det er jo. Og vi har et faktisk ret spændende oplæg for os, som jeg faktisk har set rigtig meget frem til. Den kristne kulturs jødiske rødder. Fordi der er ingen tvivl om, at vi er bosat i en vestlig verden, hvor vi har en rig kristen arv, og vores samfund er præget af det, men før det, så er den kristne arv jo præget af noget andet, og har nogle rødder, der går ned i jødedommen, og hvor det kommer fra. Og Jesus var jo jøde, og Paulus var jøde og mødte Jesus osv. Og de ting, der har præget den måde, vi er i Vesten på, de rødder kan man bare kappe dem af. Altså, det er i hvert fald sådan lidt... Ja, nu skal jeg ikke komme for meget i gang. det glæder jeg mig i hvert fald til at høre Eva tale om. Jeg ved, det er noget, som Eva hun har en masse indsigter, en masse visdom, en masse ting at sige noget om. Så jeg ved ikke, jeg tror ikke, jeg skal sige så meget andet, end at nu giver jeg mikrofonen over til Eva. Skal jeg ikke bare give Eva en hånd? Ja, det er som Jeppe sagde, så er det andet foredrag i serien her, hvor vi sådan prøver at se Israel og det jødiske folk og jødisk kultur fra forskellige vinkler. Og sidste gang, der var det historiske baggrunden, og her i aften, der vil det så være det religiøs-kulturelle som sådan. Og jeg vil godt lige her til start lige prøve at sige lidt om det med, at den kristne kulturs jødiske rødder, det er sådan en påstand, ikke også? Altså det bliver bare sagt, at den kristne kultur har jødiske rødder. At der er nogle basale principper, nogle forestillinger i kristendommen, og dermed hele den vestlige kultur, den kristne kulturkreds, som har sine rødder ned i jødiske, israelitisk jødiske, kan vi sige, når vi ser historisk på det, forestillinger. Og det vil sige, at der altså er dybe kilder, som de her forestillinger har rødder ned i. Og det er jo noget af en påstand, kan man sige. Og det er ikke alle, der nødvendigvis vil være enige i os i sådan en påstand, selvom de bliver færre og færre, som vil sige, at kristendommen er noget, og jødedom og jødisk tankegang er noget andet, og at det skal man sørge for at skille ad. Ikke også? Dem, der har den holdning, har mere og mere trange kår, kan man sige, men de er der. Men vi skal prøve at se på en helt nutidig og moderne forfatter, Christian Leth, som jo i den grad har arbejdet med Bibelen og med bibelske temaer. Ikke? Og han har her for nylig, her i september måned, der har han udgivet en bog, og den kalder han for verdens vigtigste bog. Og så kan man da tænke, hvad er det for en bog? Ja, det er Bibelen. Christian Leth siger, at det er verdens vigtigste bog. Og jeg vil godt lige citere noget, som han siger i et interview, der var med ham her i september måned. Han siger sådan her, eller han har en overskrift, der siger, at den kristne kulturs DNA sidder i os som en grundlæggende programmering. Det er dybt, ikke også? Det er simpelthen noget, vi er programmeret. Det er en tankesæt, vi har i den grad inde i os. Og så stiller han det her undringsspørgsmål. Hvordan i alverden kan et 2000 år gammelt tankesæt leve den dag i dag? Jeg sidder i vores DNA som et stempel, der er så dybt, at vi end ikke registrerer det, skønt det præger og danner stort set alt, hvad vi tænker og tror. Også når vi så mange i dag er milevidt fra netop det at tro. Christian Leth, han stiller spørgsmål, hvordan i alverden kan det lade sig gøre? Og det kan vi jo
hver især sidde og tænke på, hvordan overhovedet har det kunne lade sig gøre det her. At et lille folk nede i Mellemøsten og deres kultur og deres trosforestillinger i den grad har kunnet brede sig ud over hele verden nærmest. Ikke også? Og er påvirket af det. Nu er det ikke det, fordi hvis vi begynder at besvare på sådan et spørgsmål der, så tror jeg, så vil vi komme over i nogle, så vil man sige, at det er fordi Gud står bag, eller det er fordi, ikke også? Det vil der være nogen af os, der vil sige, og samtidig så vil vi kunne sige, at der er nogle sociale, nogle historiske komponenter, der gør, at det lykkedes, ikke også? Det ene udelukker ikke det andet. Jeg vil ikke gå den vej, jeg vil ikke stille de spørgsmål, men jeg vil stille de her. Hvad er det for et kulturelt DNA, der sidder i os? Altså, hvad består det af? Og hvor kommer det helt grundlæggende fra? Det sidste spørgsmål, det er så allerede besvaret. Jeg skal vende tilbage til det. Altså, det kommer fra det, vi kan kalde israelitisk-jødisk, ikke også? Altså, tankegang. Og den del af det, hvor det kommer fra, det vil jeg bare lige sige lidt i en parentes, hvis I skulle, for det er en vældig spændende. Jeg har læst hans bog, Christian Slets bog, der kom her for nylig, som sagt. Glimrende. Han er en blændende god forfatter, eller skribent. Men der er en side, hvor han bare sådan går hen over. Det var den side, vi skal tage ind nu. Og det er det der med, hvor kommer det grundlæggende fra? At det skulle komme fra det jødiske, det berører han sporadisk. Men ellers så har han ikke blik for det. Og det er faktisk interessant, ikke også? Og lidt tankevækkende, at det forholder sig på det spørgsmål der. Nu er det her et foredrag i Eksistensakademiet. Og fra I af jer, der har fulgt flere foredragene, der vil I vide, at vi prøver at gøre en dyd ud af at have en akademisk tilgang til stoffet. Og hvad vil det sige? Ja, det vil blandt andet sige, at vi fremlægger kilder og belæg for det, vi siger. Ikke også? Og når man gør det, så kan gode ved at gøre det er, at så kan andre jo prøve det efter. Altså andre kan gå i samme spor, som vi har prøvet at gå, og kan se, forholder det sig nu sådan. Så det vi skal først, jeg gerne vil dele med jer, det er belæg for foredragets titel. Altså at kristendommen har jødiske rødder. Hvor har jeg den påstand fra, at det forholder sig sådan? Og er det kun os? Er vi kun en lille kreds? Jeg ved, der er nogen, der vil være enige med mig i det, jeg siger her. Er det kun os? Altså, hvor bredt er det her accepteret, at kristendommen har jødiske rødder? For nogle af os kan det måske tænke, at det er jo indlysende. Selvfølgelig har det. Jesus var jøde, og når man sådan tænker ikke, hvor det hele startede henne og sådan. Men det er ikke så entydigt. Man skulle tro, det var det, men det er det ikke. Så derfor er der også en modstand imod simpelthen at reflektere over, at kristendommen kommer et sted fra. Og det sted, det er et område, det er et land i Mellemøsten, som også ligger der den dag i dag. Men vi skal prøve at se nu på nogle belæg, og her har jeg prøvet sådan at sprede det lidt, sådan at det både er, vi kommer til at se både fra kristen og fra jødisk side, hvor forbindelsen mellem jødedom og kristendom understreges. Ikke også? Og det, jeg har taget frem her, det er et af de første meget store, vigtige dokumenter, der kom fra den katolske kirke. Jeg vil bare sige, at den katolske kirke er længst fremme med det, vi nu deler sammen. Det var dem, der førte an. Det er stadigvæk der en meget stor forskning foregår. I 1965, der kom det første meget vigtige dokument fra den katolske kirke. Det hedder Nostra Aetate, og det er latin, og det betyder i vor tid. Og der har jeg bare taget en sætning frem. Der bliver slået fast sådan her, den nye pagts folk, og det bliver sagt, det er så kirken, er åndeligt forbundet med Abrahams slægt. Okay, det er sådan et statement, ikke også? Og det bliver uddybet jo meget, men nu tager vi bare lige nogle få belæg ned.
Og så har vi pave Josef Ratzinger, den tidligere pave Benedikt den 16., som lige ud siger, Israel er den kristne tros vugge. Så det var belæg fra kristens side på, at kristendommen har jødiske rødder. Ikke også? Det var ikke belæg, og der findes rigtig mange andre belæg, eller andre kilder til det. Så vil vi se fra jødisk side, noget af det her, jeg skal nok oversætte det, ikke også? Altså, ikke fordi jeg ikke tror, det er engelsk, men det er meget godt sådan lige også at reflektere på det på dansk. Det her, det er fra et jødisk dokument, fordi det er afsigtigt spændende det her. Der foregår så meget, og det er noget kirkehistorie, ikke også? Og det foregår lige for øjnene af os. Og folk tænker, og det gør de i kirkerne rundt omkring, det gør den kirke, vi er i her også, det skal jeg vende tilbage til, omkring de her spørgsmål, forholdet mellem jødedom og kristendom. Og fra jødisk side, der var der først, da hele det her det startede, der var sådan en lidt tilbageholdenhed, hvor man sådan ville lige se, hvad ved de kristne, hvad er det, de gør der, ikke? Og efter det, så kommer der nu en erklæring, den ene erklæring efter den anden fra jødisk side, som også anerkender, der er en forbindelse mellem jødedom og kristendom. Og igen, så må jeg bare understrege, det kan godt være, at I synes, at det er jo simpelthen så klart, og selvfølgelig er der det. Men det er der ikke, hvis vi går ud i verden. Så er den forbindelse ikke indlysende. Derfor vi prøver at se det med de øjne. Vi har en erklæring her, der hedder Dabru Emet. Det er hebraiske, det betyder tal sandt. Og det er en jødisk erklæring om kristne og kristendom. Og det er sådan det er en officiel erklæring, udtalelse med mere end 170 indflydelsesrige ledende rabbinere, der underskrev den i sin tid der i år 2000. Og der står sådan her, jøder og kristne tilbeder den samme Gud. Jøder og kristne henviser til den samme autoritative bog, Bibelen, som jøder kalder Tanakh og kristne det gamle testamente. Jøder og kristne accepterer Torans moralske principper. Vi er alle skabt i Guds billede. Og det var noget af det, ikke også? Altså, men virkelig sådan nogle erklæringer, der viser, hvor tæt, hvor meget vi har til fælles. Vi er i familie. Det var fra den jødiske verden. Eller det var jeg vil godt lige vise en til. Det er fra, den er kommet her, en erklæring, der er kommet her i 2015. Også en meget betydningsfuld erklæring. Den kom så, og det er nok det interessante i det, den kom fra 25 prominente ortodoks jødiske rabbinere. Så det er altså ikke, hvad skal man sige, sådan folk, der er liberale som sådan, men det er simpelthen inde i kernen af den jødiske verden fra ortodokse rabbinere, som siger, hvad de mener om kristendom, og hvordan de ser på kristendom. Og den har erklæring på engelsk, der hedder den To do the will of our Father, at gøre vores fars vilje. Og det er det, de forsøger, det er det, de vil. Og så siger de sådan her, jeg skal nok kommentere det, nu oversætter jeg det bare lige, ikke? Ligesom Maimonides og Yehuda Halevi gjorde, således anerkender vi, at kristendommen er hverken et uheld eller en fejltagelse, men kristendommen er Guds vilje og gave til nationerne. Mere positivt kan det ikke siges, ikke? Det er simpelthen en forlængelse af det, som jødedom selv står for. Nu kommer det så bare ud i verden, og der er kristendom redskabet til det. Maimonides og Yehuda Halevi, det er kendte rabbinere fra begyndelsen af det 1100-tallet, 1200-tallet. Og Maimonides siger på det tidspunkt, alt hvad der har, jeg citerer nu den her rabbiner, ikke også fra 1100-tallet, alt hvad der har med Jesus at gøre, har tjent til at lære hele verden at ære og tilbede Gud. Således som der står hos profeten Sefanias kapitel 3, vers 9. Derefter vil jeg forvandle folkenes læber, så de bliver rene. De skal påkalde Herrens navn og stå sammen om at tjene ham. Så det er meget positive erklæringer, altså hvor
et grundlæggende belæg, ikke også fra begge sider. Så I kan godt se, der danner sig et grundlag for dialog, for møde mellem de her to religioner. Så vil jeg også til sidst i det her lille afsnit omkring belæg tage noget fra den omfangsrige nutidige Paulusforskning. Man forsker i Jesus og jøden Jesus, og man forsker i Paulus, jøden Paulus. Og der er der professor Troels Engberg Petersen, som var en af de første, der kom med den forskning, og han har lavet en antologi, eller samlet en antologi. Og så siger han sådan her: de nye indsigter er kommet for at blive. Altså, at jødedommen, at kristendom har jødiske rødder. Ikke også? De nye indsigter, de kommer for at blive. Og så siger han min sanden, og Gud skal tak for det. Fordi han er altså ikke sådan, det er sådan, men altså, det skriver han. For den traditionelle kristne forståelse af jødedommen og Paulus forhold til den bærer en stor del af skylden for et utal og overgreb mod jøder op gennem europæisk kulturs historie. Der berører han lige noget, som vi også er nødt til at berøre. Fordi det har ikke været en lykkelig historie mellem de to religioner, jødedom og kristendom. Og det kan I se, det berører han her. Ikke? Også der er noget, der den traditionelle kristne forståelse af jødedommen har ført til forfølgelse af jøder, drab på jøder, op igennem århundreder. Det bliver der taget afstand fra. Det bliver formuleret som noget, man skal vende sig fra. Og for bare at give et enkelt lille billede på det ulykkelige forhold mellem jødedom og kristendom, for at sige det mildt, så vil jeg vise jer portalen af Strasbourgs domkirke. Strasbourgs domkirkeportal har sådan to kvinder, store kvindeskikkelser stående, og fra 1200-tallet er det, og den hedder, selve opstillingen der hedder Kirken og Synagogen. Og hvis I kigger på de to kvinder der, så kan I se, at kvinden herover, det er kirken, og hun står oprejst, og hun har korset, og hun har sceptret, og hun er triumferende. Ikke? Og kvinden herover, kan I se, hun er ved at tabe, det er Toraen, hun står med, hun er ved at tabe det, hun har bøjet hovedet, hun er brækket, den stav, hun har stået med, den er brækket, det er synagogen. Og det er det, som den jødiske historiker Jules Isaac, allerede der lige efter 2. verdenskrig, kalder for foragtens lære. Og sådan så man på jødedom og jøder. Det er en arv, som kirken har med sig. Men i dag sker der noget fuldstændig epokegørende, og det startede efter 2. verdenskrig. Man går op med foragtens lære, som ikke er bibelsk. Og der bliver klar stillingtagen til det. Og det kan I se, sådan en som forskeren, professor Troels Engberg Petersen, også gør. Ja, nu vil vi så prøve at se på nogle emneområder. Og jeg har lige lavet sådan en opstilling der, hvor I kan se, hvilke emneområder jeg har tænkt mig, at vi skal prøve at se på. Den kristne kulturs jødiske rødder. Hvad vil det så sige? Inden for hvilke områder skal vi prøve at se på det? Vi skal se på Gud og skabelsen, opfattelsen, Guds opfattelsen, skabelsens opfattelsen, menneskesynet. Hvad er det for et menneskesyn, som er i jødedommen, og som er overtaget af kristendommen, inkorporeret i kristendommen. Vi skal se på det helt centrale begreb tro. For det kommer også, alle de her ting ned her, det kommer fra en jødisk tankegang. Det kristne, fuldstændig kernebegreb, tro. De første disciple, de første troende, var alle sammen jøder. De skulle ikke først til at lære, hvad tro var. De havde det med sig som en arv. De havde noget at bygge på, som Jesus så åbenbarer for dem. Og så skal vi se på historien og historiesynet, og herunder
messiashåbet. Og for nu at prøve, for min egen skyld har jeg sådan for at prøve at beskrive omfanget af den arv, som kristendommen har. Den vidunderlige arv, og jeg er sikker på, at der i hvert fald vil være nogle af jer, der vil være enige med mig i, at vi godt kan sige, at det er en dyrebar arv, som er kommet fra jødedommen, og som kristendommen altså har modtaget. Så for at kunne ligesom prøve at lodde dybden i det, så skal vi gå historisk til værks. Det vil sige, at vi skal se det i en historisk kontekst, for simpelthen at få skærpet, hvad det er, der er nyt og epokegørende. Fordi som Christian Leth skriver i sin bog, så er det sådan noget, vi simpelthen et stempel, der er sat på os. Det er et DNA, vi har i os, så vi kan næsten ikke se, at det er noget særligt. Altså, fordi sådan tænker vi jo bare. Sådan synes vi jo bare. Vi har de samme koder, vi er enige om et menneskesyn for eksempel. Men hvor kommer det fra? Ikke også? Så derfor for at få sat kontur på det, så skal vi gå historisk til værks og se, hvordan det hele startede. Vi kan i hvert fald sige, som sådan en helt overskrift, at israelitisk jødisk tro fremstår med en konfrontation med to kulturer. Og hvis man kender noget til det gamle testamente, så tror jeg godt, at man sikkert også stødt på det der med, at der er kampe hele tiden. Der er hele tiden kamp om noget. I opfattelse, i Guds opfattelse. Og de to kulturer, som israelitterne støder ind i, eller har kontakt med, det er dels kananæisk religion for den oprindelige befolkning, der var i landet. Og der har vi er så heldige, at forskere har fundet tekster. Vi har faktisk kilder til det her. Ugarit-tekster, I kan se, hvor de ligger heroppe. I kan se, hvor det godt det kan ses. Øverst deroppe der, ikke? I Syrien. Ugarit-teksterne fra det andet årtusind før Kristus. Det er den ene kultur, som jøderne støder ind i. Den anden, det er babylonsk religion. Og der har vi også kilder. Enuma Elish, hele mytologien er blevet fundet og blevet afdækket. Så det gamle testamente selv vidner om religionskampe mellem israelitterne og så folkene her. Og det der er helt grundlæggende, hvad går den her religionskamp ud på, udover at der kan være land og sådan noget, men at det er simpelthen en verdensopfattelse. Det er kampen mod polyteismen. Det er, at det israelitiske folk, de får at vide af deres Gud, at han er den eneste. Og at de skal holde sig til ham. Og at de andres guder, og slet ikke er guder for det første. Det er bare luft, det er bare konstellationer, som ikke er noget i sig selv. Men det er... Hvis vi prøver at se på jeg har bare lavet sådan en oversigt over, hvad det er, hvad er forskellen, ikke også? Og igen, så er det så prøv at få en kontur på, hvor epokegørende det her det er. Hvor fuldstændig grundlæggende de her erkendelser, som det israelitiske jødiske folk når frem til her helt i starten. Det er en kort opstilling over forskelle, og jeg kommer også til at, når vi nu læser dem op, så kommer jeg til at foregribe nogle pointer, som jeg skal prøve at uddybe senere. Ikke også? Men lad os bare prøve at få en profil på. Vi har kananæerne, de er agerdyrkere. De dyrker jorden. Så har vi israelitterne, stammerne, som kommer ind i landet. Og det her, det er noget, I kommer til at... Man kan, hvis man vil gå til foredrag næste gang. Professor Jens Brun foredrag om arkæologiske fund, der vil vi få mere uddybet det her. Hvem er kananæerne? Hvad er det for noget, der sker her? Ikke også? Fordi der er arkæologiske fund, der bekræfter det her. Men de agerdyrkere, de fastboende, stammerne, israelitterne, de nomader, de vandrer rundt. Kananæisk religion, det er polyteisme, det er naturguder.
på den måde, at opfattelsen af naturen har guddommelige kræfter, som mennesket er underlagt. I den israelitiske religion, der er der kun én Gud, det er monoteismen. Så har vi, at naturen, som jeg lige nævnte før, naturen er besjælet. Naturen er ikke neutral. Naturen er besjælet. Og guderne, de guder, man tror på, de er naturfænomener. Det er regn, som Baal, guden, som nogen sikkert vil kende fra Det Gamle Testamente måske, er en regngud, som man dyrker for, at det skal regne. Ikke også? Så det er så mange guder, der er knyttet til naturfænomener. Og det er så den opfattelse, som de her stammer her bliver konfronteret med, og de får åbenbaring, Gud åbenbarer sig, sådan fortælles det i Det Gamle Testamente, at de skal så tro på, at der kun er én Gud, og han er usynlig ovenikøbet. Så er der noget med en historieopfattelse, det vender jeg meget tilbage til. Man har en cirkulær historieopfattelse, og det er, hvis vi tænker på det, så er det egentlig også det mest naturlige på en eller anden måde. Ikke? Hvis du ikke man havde forestilling om, at noget kunne være en start og en slut, en linje, og man så på verden, jamen så er det jo naturen, man ser med årstiderne, der skifter. Ikke? Simpelthen, og det kører i ring. Jo altså, vi ved, nu bliver det vinter, og så tænker vi, det bliver også forår forhåbentlig. Det var man ikke sikker på, så det blev, at solen ville vende tilbage. Derfor så dyrkede man solen, ikke også, på det tidspunkt. Og så kan vi sige helt overordnet, at det er naturcentreret religion, som folket bliver konfronteret med, hvorimod de skal være teocentriske, de skal være fokuseret på Gud. Det er bare lige nogle korte punkter i en oversigt. Nu vil vi så prøve at tage nogle af dem lidt enkeltvis og se på gudsopfattelsen og skabelsen af kosmos. Og jeg husker lige, at når vi gør det her, og vi går tilbage, og vi tager det historisk, så er det simpelthen for ligesom at få skældet fra øjnene, så vi kan se, hvor helt revolutionerende den jødiske tanke er. Og den har sat sig i os, så vi ved ikke engang, hvor revolutionerende den er mere. Men når vi ser, hvor den kommer fra, og de processer, der har været, så håber jeg, at det vil vise sig. Vi har gudsopfattelsen, som allerede har sagt, så er der nu er det babylonsk, vi tager babylonsk kananæisk, fordi de har samme struktur med hensyn til, at der er mange guder. Og så er der en hovedgud, som i skabelsen vinder over de andre guder. Hele tanken om, at der er en kaoskamp forud for skabelsen. Skabelsen sker ikke ved, at der er en Gud, der taler. En suveræn Gud, der taler, og så skabes verden. Og israelitisk jødisk tankegang med Det Gamle Testamente som kilde, der er skabelsen én Guds værk. Der er ikke nogen kamp, der er ikke nogen hjælp. Det er suveræn skabelse. Og det var at skulle rumme det for folket. Det var noget af en mundfuld. Det var noget af en forskel til, hvad alle de andre folk sagde, at tingene foregik på. Jeg vil bare lige tage en enkelt ting frem. I skabelsesberetningen i 1. Mosebog kapitel 1, så får vi at vide, at verden skabes, og der står også, at det store, at Gud skabte det store og det mindre lys. Sådan står det bare beskrevet. Det er meget, meget neutral betegnelse for solen og månen. Ikke også? Det kan ikke blive mere neutralt. Hvorfor det? Og der siger forskere, at vi har guder, som er personifikationer af naturkræfter i babylonsk-kananæisk religion. Og der er solen en gud, månen er en gud. Så simpelthen for at lægge total afstand til, at der på nogen måde skulle være en kraft, eller kræfter, der kunne rejse sig i forholdet til den ene Gud, der skaber, så bruger Bibelen så de her fuldstændig neutrale udtryk. Det er totalt udslettet. Altså, det er bare et stort lys og et lille lys. Andet er der, der siger det. Så vi har
vi kan konkludere på det punkt her, at vi har det, som forskere siger, er eksklusiv monoteisme, som formuleres først. Og her er det så, det revolutionerende og det specielle kommer ind. For her har vi forskere, historikere, for eksempel som Tom Holland, I har måske læst hans bog, Herredømmet. Han siger sådan her, altså den påstand, som står hos profeten Esajas, hvor Gud siger, jeg er den første, og jeg er den sidste, der er ingen anden Gud end mig. En påstand, der aldrig tidligere i historien havde været fremsat. Simpelthen. Det er første gang, det nogensinde bliver fremsat, sådan en tanke der. Det er ikke set eller hørt før. Og så er der den franske teolog Frans Muster, som har forsket rigtig meget i israelitisk-jødisk religion. Han siger sådan her, før kristendommen var Israel det eneste monoteistiske folk. De var de eneste. Og så har vi den tyske forsker Gerhard von Rath. Han siger sådan her, det kategoriske israelitiske nej til den kananæiske politeistiske frugtbarhedskult, det kalder han for et religionshistorisk unikum. Det er ikke set før. Her lægges grunden til, hvad kristendommen tror, ikke også? At der er kun én Gud. Det var noget med Guds opfattelsen. Nu skal vi se på menneskets grundlæggende position. Nu skal vi se på, hvad israelitterne var op imod i deres færd, sådan som Gamle Testamentet beskriver det. Og igen, vi har kilden Enuma Elish, og her får vi det babylonske kilde, og jeg har bare lige taget nogle enkelte punkter ned for sådan at få profil på det, kontur på det, ikke også? Mennesket skabes ud af en besejret Gud, en kaosmagt. Simpelthen. Guden hedder Kingu, og mennesket skabes derudaf. Altså det er sådan en helt anden opfattelse. Og hvorfor skabes mennesket så? Hvad position har mennesket? Mennesket skabes for at være gudernes slaver. Det er simpelthen arbejdsslaver. Det er deres status. Det er menneskets status. Det er den måde, man ser på sig selv og ser på hinanden. Prøv så at høre, hvad israelitisk religion siger, det Gamle Testamente siger. Igen et unikum. Mennesket er skabt i Guds billede. Og vi kan jo sige, hvad vil det så sige? Det er sådan med Guds signatur. Ikke også? Altså det her, vi har stemplet. Altså. Og hvad betyder det? Det betyder, at alle mennesker har en iboende, ukrænkelig værdighed. Alle mennesker er ligeværdige. De er simpelthen kronen på værket. Mennesket får en fuldstændig unik position i kosmos. Og forskere bredt set er enige i, at det er revolutionerende i forhold til andre kulturer. Det er ikke set før. Det er ikke set før, simpelthen. Jeg vil ikke komme ind på, men hvis der er nogen af jer, der har hørt noget om en egyptisk gud, Aton, var der nogen, der siger, her har vi monoteisme, fordi der kun var en. Men det er det ikke, fordi Aton, han er solguden. Så forbindelsen til naturen er der stadig. Så Israels Gud er et unikum. Forestillingen om Israels Gud er noget epokegørende. Så vil vi lige prøve opsummering. Vurdering af kosmos og menneskets position, altså sådan helt overordnet. Og der siger den kendte religionshistoriker Eliade, eller det står, han skriver på fransk, fordi han er fransk, så jeg lader det stå, fordi det forstår man faktisk sagtens. Han siger sådan her, at det er en vision tragique et pessimiste de l'histoire humaine. Altså, at det er fuldstændig en tragisk og pessimistisk vision af menneskehedens historie. Det er det, vi finder i babylonsk kananæisk religion. De var arbejdsslaver, de var intet værd. Hvad så, hvis vi ser på mennesket i israelitisk? Ja, så har vi, jeg har bare taget det frem, det med,
det der omkvæd, der kommer, at når Gud skal sige, hvad han synes om verdensbilledet i Det Gamle Testamente, så står der ifølge 1. Mosebog, kapitel 1, at Gud så, at det var godt. Han så, hvor godt det var. Altså det er en helt anden flavor, det er en helt anden tone i det. Og vi skal prøve at have nogle forskere, der udtrykker for os, fordi hvis vi ikke selv kan se, hvor fantastisk det her er, så kan forskerne i hvert fald se det. Og derfor har jeg taget nogle citater med ind her, og det er fra Tom Holland, hans bog Herredømme, historikeren Tom Holland. Og jeg læser dem lige, ikke også citaterne. Det ville have været nærliggende for de eksilerede fra Jerusalem, døvet af nederlaget og med en klar fornemmelse af deres egen ubetydelighed i forhold til det umådelige Babylon, da jøderne i 500-tallet, ikke også før vor tidsregning, bliver taget af Babylon og ført i eksil til Babylon. Altså så ville det have været, det ville være oplagt, at de accepterede denne trøstesløse tolkning af menneskets bestemmelse. Vi er ikke andet end slaver. Prøv at se, hvordan vi har det. Og så siger han, men det gjorde de ikke. Det gjorde de ikke. I stedet for at henfalde til at dyrke Marduk, som var hovedguden, så holdt de fast ved den overbevisning, at det var deres Gud, der havde sat mennesken i verden. Mand og kvinde havde fået skænket en enestående privilegeret stilling. De alene var skabt i Guds billede. En understregning af det helt specielle. Og jeg vil bare lige tage et eksempel til med Holland, hvor han siger, menneskene havde del i ophøjetheden fra den ene Gud, der ikke som Marduk havde kæmpet med et uhyre fra havet, før han gik i gang med sit skaberværk, men Gud havde frembragt hele kosmos uden nogen hjælp. Og den høje position, som vi i hvert fald kan konkludere, at mennesket har i en israelitisk-jødisk tankegang, og vi kan jo sagtens, fordi vi kan sidde her og nikke til det, det synes vi også, mennesket har, ikke? At det har kristendommen overtaget det her, fuldstændig overtaget det. Så kan vi prøve at se på, hvilke sideeffekter det har. Hvad har det jødisk kristne menneskesyn, hvad har det ligesom afstedkommet? Ikke også? Og det kalder Christian Leth, han kalder det for mentale sidegrene. Der bruger han altså nogle sidegrene, udvoksninger, der er kommet ud af den her opfattelse af mennesket som skabt i Guds billede. Jeg tror lige inden jeg går... Nej, vi kan også vente med det. Fordi jeg vil godt lige nævne noget, fordi der er måske nogle af jer, der tænker, hvad med islam? Islam er jo også monoteistisk. Islam er jo også... Hvad med dem? Hvad er menneskesynet der? Det skal jeg vende tilbage til, ikke også? Altså grunden til, hvorfor jeg for eksempel ikke hvorfor tager vi ikke islam ind os og prøver at sammenligne? Det kunne vi have gjort, og jeg vil bare gøre det meget kort lige om lidt. Men prøv en gang at se her, menneskerettighederne. Når menneskerettighederne i den grad er blevet accepteret i en vestlig kulturkreds, så siger forskere, og vi andre kan jo også se det, det er fordi jorden var gødet. Opfattelsen af menneskets uendelige værdi lå lige for. Så derfor er det kun i en vestlig jødisk kristen kulturkreds, at menneskerettighederne overhovedet kunne formuleres. Jeg vil bare læse fra FN's verdenserklæring om menneskerettighederne. Alle mennesker er født frie og lige i værdighed og rettigheder. Og før den har vi den franske revolution, for eksempel den første artikel. Menneskene fødes frie og lige i rettigheder. Det er altså fuldstændig det, at mennesker har en værdi, og at de alle har den. Simpelthen er født med at være værdifulde. Uden de overhovedet, før de har gjort noget som helst, så er et menneske værdifuldt, uendeligt værdifuldt. Det er en basal grundsætning i de her erklæringer. Hvad er så argumentet for at sige det? Og her vil der være
historikere, som vil pege på, at i en sekulær verden, som vi lever, der kan det være vanskeligt ligesom at komme med argumentet. Hvorfor er alle mennesker lige grundlæggende? Hvorfor er alle mennesker værdifulde? Hvad er argumentet for det? Og der vil en forsker som Dr. Teol Niels Grønkjær, som jeg hørte et foredrag af her i sommer, han peger faktisk på det her, som jeg prøver at fremlægge, at det kun er i en jødisk kristen kulturkreds, at tanken om menneskerettigheder kunne fremstå. Og det, som Niels Grønkjær gjorde, det var, at han pegede på to filosofer, Immanuel Kant, tyske filosofer Immanuel Kant og Friedrich Hegel, og påpegede, at ifølge dem, så kunne menneskerettighedserklæringerne kun opstå i en jødisk kristen kulturkreds, hvor jorden var gødet. Og det er jo et faktum. Det er et faktum, at det er her, menneskerettighederne er opstået. Og det er også et faktum, som Niels Grønkjær i forbindelse med sit foredrag her i sommer sagde, at de andre vil jo ikke have dem. De andre kulturer vil jo ikke. Vi kommer her med vores menneskerettigheder, og de andre kulturer bliver jo ikke sådan tænker, det var da også fantastisk, det vil vi også have. Fordi jorden er ikke gødet på samme måde. Og hvordan er det, at jorden er gødet? Hvad er det for nogle forestillinger, der gør, at mennesket er værdifuldt? Jamen det er, at mennesket, den lille sætning, mennesket, Gud skabte mennesket i sit billede. Det har i den grad sat sig som identitet og som værdi for det enkelte menneske. Vi har set noget med Guds opfattelsen, vi har set noget med menneskeopfattelsen. Nu skal vi prøve at se på etikken, hvordan jødisk tankegang, fordi det er jo det, der ligesom er pointen med det hele, ikke også? At når vi kan sige det her og nikke til det og være enige, så kommer det et sted fra, og dem, der først tænkte det her og holdt fast i det var jøderne. Og det er der som sagt utallige beviser for. Så er der næstekærlighedsbuddet. Det er vel tit noget, man sådan tager frem og siger, at det er specifikt kristent. Ikke også? Det er sådan kristen næstekærlighedsbud. Det er det også jo, i den grad. Men det kommer også et sted fra. Det kommer fra den jødiske bibel. Det kommer fra det gamle testamente. Det er først formuleret i det gamle testamente, før det gentages af Jesus i det nye testamente. Og der vil jeg godt bare lige blive lidt ved det. Det er 3. Mosebog, kapitel 19, og det er versene 18 og 33. Og her er der det ved det, hvis vi vil gå ind i teksten, at denne næste, som man skal elske, at det ikke kun landsmanden eller familien eller sådan. Der står faktisk den fremmede. Ikke også? Så det er et næstekærlighedsbegreb, der er bredt og ikke kun knyttet til ens egen stamme. På hebraisk, der står der sådan her, ved ahavta ra'echa kamocha. Sådan står det. Og det bliver jo oftest oversat med, at du skal elske de næste som dig selv. Ikke? Det der så rabbinere vil sige, de siger, prøv lige at lytte, vil de sige, hvad står der egentlig? Der står sådan her, du skal elske de næste, der er som du. Kan I se forbindelsen? De næste er lige så værdifuld som dig. Derfor så skal du elske de næste. Og oftest så, eller ikke oftest, men nogle gange kan man jo høre sådan, at det der, du skal elske de næste som dig selv, at det kan blive sådan psykologiseret, ikke? Og så kan man begynde at overveje, elsker jeg overhovedet mig selv? Og hvis ikke jeg elsker mig selv, så kan jeg heller ikke elske min næste. Og så bliver det sådan noget værd råd, ikke? Det kan blive meget kompliceret. Men hvis vi går ind til kernen i det, og ser, hvad er det egentlig, der står i, så går vi tilbage til det, at et hvert menneske er værdifuldt, fordi det er skabt i Guds billede. Du skal elske de næste, fordi de næste er ligesom dig, lige så værdifuldt. Så man kan sige her, at en jødisk råd som sådan i det her jødisk grundlag, i det her
gør tingene, nogle gange kan det gøre tingene enklere, ikke også, end vi nogle gange kan gøre ved, at vi sådan psykologiserer tingene. Nu vil vi se på begrebet tro, som er et helt nyt begreb i forhold til, hvad de andre folk, det er det, vi har det der historiske perspektiv, ikke? Også i forhold til, hvad de andre folk, de havde af forestillinger. Der var ikke det her begreb tro. Det er igen israelitisk jødisk religion, som præsenterer det første gang i verdenshistorien. Simpelthen. Og der siger religionshistorikeren Eliade, han siger sådan her, tro er en ny religiøs erfaring, en ny dimension, der skyldes en ny teofani. Teofani, det betyder Guds åbenbaring. Og Franz Müssner, som jeg har citeret tidligere, han siger, det er noget nyt, der starter her. Et nyt gudsforhold. Og en del af den arv fra jødedommen, som er gået videre i kristendommen. Vi skal bare ganske kort se på, hvad tro er for en størrelse på hebraisk. Det er et verbalt substantiv, det der ligger et substantiv, et verbum til grund for det. Og det er ordet emunah, som oversættes med trofasthed, tro, tillid. Og så er der et verbum, et udsagnsord, det her emin, som betyder at anse noget for at være sandt. Vi kender roden af det ord, i det ord, vi siger amen, ikke også? Så betyder det er sandt. Og hvad er det er sandt? Det Gud siger er sandt. Alt det ligger der i en jødisk trosopfattelse. Og hele det indhold i troen, som tillid, som trofasthed, afhængighed af, det optræder første gang i 1. Mosebog kapitel 15, vers 6. Der kommer begrebet tro ind. Og der er det, at religionshistorikere siger, at den opfattelse af tro ikke er ses ikke i de andre kulturer. Der står sådan her, Abraham troede Gud, og han regnede ham det til retfærdighed. Ikke? Og sådan er det. Hvis vi tager Bibelen i 2020-oversættelsen, så står der, at Abraham stolede på Gud, og derfor tog Gud ham til sig. Man kan se, hvordan oversætterne de har altså stole på, have tillid til, at det er det, der ligger i det. Og den sætning her er jo sådan en tolkning af det, Abraham gør. Ikke også? Den sætning her taget fra 1. Mosebog. Så troens betydning forklares simpelthen som tillid. Og tillid, og det er vigtigt ved forskere at sige, tillid på trods af omstændighederne. Tro er tillid til Gud på trods af omstændighederne. Og vi ved, hvordan Paulus han tager det her trosbegreb op. Det er fuldstændig Paulus det her, ikke? Men det er altså ikke specifikt sådan, så Paulus, som sådan en kristen Paulus, pludselig får en åbenbaring omkring det. Han har det med sig. Han har opfattelsen med sig fra det gamle testamente. Og Paulus siger, at alle, der har den tro, tillid til Gud på trods af omstændighederne, er Abrahams børn. Det er også det, der bliver sagt. Så vil jeg godt lige præsentere jer for en amerikansk-israelsk professor i filosofi, der hedder Menachem Kellner. Han siger sådan her, emunah er mere end at tro, at nogle udtalelser om Gud er sande. Jeg oversætter bare det engelske, der står her. Ikke? Tro er tro på Gud, tillid til afhængighed af Gud. Det er en jøde, der siger det her. Der udlægger, hvad jødisk tro er for noget. Og jeg tænker, at nogle af jer vil i hvert fald være enige i, man kan godt høre det her, at det kunne sådan set lige så godt være kristendom. Ikke også? Det kunne lige så godt være kristne, der siger, hvad tro er. Og det er fordi, det er en del af arven, som kristendom har fra jødisk tro. Og derfor så matcher det jo også fuldstændig med det, der står i Det Nye Testamente, i Hebræerbrevet. Tro er tillid til det, der håbes på, overbevisning om det, der ikke ses. Det er ikke en kristen opfindelse, det her. Det er
en del af den arv, som er fra jødedom. Nu skal vi så se på det sidste punkt, og det er det nye historiesyn, der også kommer ind. Igen, det er det her historiske blik, vi har, ikke også, hvor vi så går tilbage nu igen fra starten af med kananæer og babyloner og hvor deres historiesyn det var, og hvordan så det jødiske folk kommer ind med noget fuldstændig andet, fordi de har fået en anden Guds åbenbaring. Forskere vil sige, at de har en helt anden teofani. De fortæller om en anden Guds åbenbaring. Det de tror på. Og der har vi Abba Eban, en amerikansk-israelsk historiker, den store historiker Abba Eban. Han siger sådan her omkring historiesynet. Altså, hvordan ser man på historien? Forløb. Ikke? Og han siger sådan her: aldrig nogensinde før havde et folk skabt et billede af den menneskelige skæbne som noget totalt forskelligt fra naturens evige kredsløb. Menneskets historie er ikke bare en efterligning af naturens kredsløb, som årstidernes vekslen. Det var det, man så, det var det, man observerede, årstidernes skifter. Og det der med at forestille sig, at der er en begyndelse, og der er en slutning, og det er lineært, og der er en linje, og der kan ske noget. Og det, der sker, det er nyt. Det er ikke kun gentagelser. Det er ikke kun det hele kommer tilbage igen. Det var en fuldstændig ny tankegang, som Israel står som, det israelitiske folk står som eksponent for. Vi ved, hvordan kredsløbet i naturens gang var inspirationskilde i græsk filosofisk refleksion. Grækerne havde det cirkulære. Kun jøderne, der ikke har. Grækerne havde det cirkulære. Og vi ved også, hvordan i sjælevandringen i de indiske religioner, den der i dag, er den opfattelse, ikke også? Med samsara, med sjælevandring. Så den forestilling er der jo stadigvæk. Men den er ikke i jødedom, og den er ikke i kristendom. Og når den ikke er i kristendom, så er det fordi, den ikke var i jødedom. Ikke også? Det er forbindelsen. Så vil jeg godt lige komme med nogle lidt flere citater, der viser, hvor specielt det er det her. Og der siger Eliad, han siger sådan her: jøderne var de første, der opdagede historiens betydning som Guds åbenbaring, der finder sted i tiden, i det historiske forløb. Historien har ikke længere form af et kredsløb, som gentages i det uendelige. Jøderne var de første på denne jord, der så det. Og han siger videre: historien er i israelitisk jødisk religion under direkte kontrol af Guds vilje. Historien former sig som en række negative og positive teofanier, fordi det, der kan ske, det kan enten være Guds dom eller Guds frelse. Ikke også? Så det er både positivt og negativt, det der kan ske. Alt efter Gud, der griber ind. Der hver især har værdi i sig selv. Altså som ikke bliver noget, det er ikke bare en gentagelse. Det er en personlig Gud, der griber ind i historien, og Eliad understreger, det er nyt. Den tanke er ny. Lad os prøve at vende tilbage til Christian Leth, fordi det har han også blik for det her. Det ser han også. Han siger sådan her: i jødedommen kommer der en ny idé. Tiden vil bryde sammen. Der vil ske noget endeligt. Noget, der ikke kommer til at gentage sig. Gud dømmer jorden og genetablerer sit rige. Det er en historisk begivenhed. Noget, man konkret venter på som en engangshandling. Ikke som noget, der vil gentage sig. Så lige præcis her med hensyn til historien, der er Christian Leth klar, hvor han siger, at det er i jødedommen, at denne nye idé opstår. Og den revolutionerer verden. I det. Et vigtigt element i det her nye historiesyn, ikke også? Så vi jo, jeg tænker, der er ikke nogen af os, der sådan synes, at det er så specielt at tænke på, at der er en historie, der er noget, der starter, og så sker der noget. Ikke? Og der er faktisk et forløb, altså. Og noget nyt kan ske. Men så enkelt har det ikke altid været. Vel? Altså det er fordi, vi er, som Christian Leth siger, vi er simpelthen programmeret til det. Så dybt ligger det i os. Et vigtigt element i det her nye historiesyn, det er den messianske dimension. Det er tanken om en messias, der skal komme og genoprette ting. Og det er kun i Israel,
at vi finder forståelsen af historien som sådan en fremadskridende bevægelse, styret af Gud, med Messias og hans komme og hans frelse. Det er kun i jødedommen, at vi, ikke kun ved jødedommen, det er først i jødedommen, at vi ser det. Og der siger Abba Eban, historikeren Abba Eban, han siger sådan her: det messianske historiesyn var det mest betydningsfulde i den jødiske arv. Også andre folk i antikken gjorde sig forestillinger om en gylden tidsalder. Men de henlagde den altid i fortiden. Det var noget, der var sket, som man så skulle vende tilbage til. Ikke? Ved historiens begyndelse. Israel alene undfangede ideen om tidernes fuldbyrdelse. Fremtidens gyldne tidsalder. Og kunne tolke historien som en fremadskridende bevægelse hen imod den messianske tid. Nu kan vi sige, lige en parentes, at hvem er Messias så? Og her siger kristendom, Messias, det er Jesus. I jødedom siger man, at Messias ikke er kommet endnu. Men begge folk, eller begge religioner, samles, kan forenes i sådan et eskatologisk håb. Altså et håb om, at der faktisk sker noget. At der faktisk er en Gud, der griber ind, og som har tanker for med denne jord. Ikke også? Der er man enige. Vi kan prøve at se på den messianske tros indvirkning på og styrkelse af den lineære historieopfattelse. Fordi det her messianske historiesyn, som Israel altså var de første til at få beskrevet, har haft og har stor indvirkning på hele vores kulturs tidsopfattelse. Og her der vil jeg bare lige opsummere, ikke også? At den her tanke om en lineær, og at der kommer en frelser, der er en messias, og Gud vil noget med den her jord, det kommer fra jødisk tankegang oprindeligt, og den bringer den cykliske historieopfattelse til ophør. Ikke? Så er det ikke kun en gentagelse, så er det ikke kun en evig gentagelse af ting, men at der faktisk er et håb, der faktisk er en fremtid. Den er en tro på, at historien bevæger sig frem mod en slutning, der fører til nyskabelse og frelse. Til dom, får man også sige, nyskabelse og frelse. Det er Johannes evangelie. Johannes åbenbaring, der siger det. Og den realiseres gennem en frelser, som benævnes Messias, og som ifølge kristendommen er Jesus. Hvor kristendommen identificerer denne Messias som Jesus. Nu vil jeg godt lige bare opsummere en ting, lige en linje hen indtil nu, og så slutter jeg om ikke så længe. Jødedommens fundamentale, universelle værdier bliver videreført i kristendom. Og hvad er det så, hvis vi bare skal fuldstændig koge det ned? Det er, at der er én Gud, der er én menneskehed. Et hvert menneske er uendelig værdifuldt blot ved det, at det eksisterer. Det er der det epokegørende ligger, ikke også? Det er ikke i, hvad mennesket kan præstere, men det har alle Guds signatur på sig. Der er én menneskehed, og der er én historie ledt af Gud. Det kan se ud som om det hele flagrer i alle retninger, men der er én Gud og én historie. Nu vil vi så til allersidst, der vil vi stille det spørgsmål, fordi jeg tror jeg fik skrevet i nogle af de pinde, der er til mit foredrag, sige noget om, til slut skulle sige noget om, og hvad har det her så? Har det her, det vi nu har delt her, har det noget at gøre, har det nogen betydning for, hvordan vi så ser på Israel i dag? Ikke også? Altså, hvad med det der Israel, vi har i dag? Har det overhovedet nogen bare forbindelsen til det, vi nu har set sammen? Der er Dr. Teol Bent Dalsgaard Larsen, som stiller spørgsmål, der også griber Gud ind i historien i dag. Altså vi har set, at både jødedom og kristendom grundlæggende tror på en Gud, der evner at gribe ind i historien. Og han er den eneste. Ikke også? At det er ham, der er den suveræne herre, og han styrer historiens gang. Er det noget, nogen kirkesamfund i dag sådan vil stå frem og sige, at det tror vi også? Det skal vi prøve at se på. Han siger sådan her,
Bent Dalsgaard Larsen, han siger sådan her: den jødiske religion er udformet ud fra overbevisningen om Guds handlen i historien. Og kristendommen har overtaget og videreført denne bibelske holdning og indstilling til historien. Og det er jo selvfølgelig helt grundlæggende, og alle kristne vil sige, at Gud griber ind i historien. Han har sendt Jesus, han har sendt sin enbårne søn til jorden, for at enhver, der tror på ham, skal frelses. Gud, det er et indgreb af dimensioner i historien. Gud blev menneske i Jesus Kristus. Ikke også? Det kan man kalde et indgreb. Det vil kristne være enige om. Jøder siger også, hvor har vi en eller anden grundhistorie hen, hvor vi sådan kan pege på, Gud griber ind i historien. Og det jøder vil pege på, det er udvandringen fra Egypten. Gud greb ind, og folket, der var slaver, blev ført ud derfra. Ikke også? Men nu skal vi prøve at undersøge spørgsmålet i forhold til kirkens syn på det jødiske folk og Israel. Er der nogen kirker, der i dag vil sige, det der sker med det jødiske folk i dag, det er Gud, der griber ind i historien? Det ligger jo, jeg håber, I er med på, at det ligger i forlængelse. Ikke? Altså, kan vi sådan tage det på ordet og sige, hvad så med i dag? Er der nogen, der vil sige det i dag? Det skal vi prøve at se eksempler på. Det vil den romersk-katolske kirke sige. Og jeg oversætter. Det er fra en erklæring, der kom i 2015, så den er sådan ret ny. Der siger man sådan her fra Vatikanets side, og jeg er med på, ikke også? Vi er ved at undersøge, er der kirker i dag, der vil sige, at Gud griber ind i historien, og kan vi sige noget i forhold til jøder og Israel? Okay? Så siger de i den katolske kirke, de siger sådan her: Israels historie sluttede ikke i år 70 efter vores tidsregning. Det var der templet, der romerne ødelagde templet. Og så er der nogen, der vil sige, så var det slut med jødedom. Nu var der ikke mere nu. Israels historie slutter ikke der, siger de. Den fortsatte. Og Israel blev i stand til at bringe budskabet om trofasthed over for den ene Gud til hele verden. Israels fortsatte beståen, hvor så mange antikke folkeslag er forsvundet, skal forstås som et historisk faktum og et tegn, der skal fortolkes inden for Guds plan. Ja, det er altså i dag, at de siger sådan, det er et tegn, og vi skal fortolke det inden for Guds plan. Man kan også sige inden for Guds frelseshistorie. Det er sådan et bibelsk udtryk, der bliver brugt. Det er også. Altså, Gud står bag Israels fortsatte beståen i dag. Det siger man for den katolske kirke. Så tager vi et eksempel til. Nu tager vi fra den lutherske europæiske kommission for kirker og jødedom. De kom med en erklæring i 1990. Og det er tysk, og jeg oversætter det også her. Ikke? Det hedder altså, overskriften er Erklæring om mødet mellem lutherske kristne og jøder. Der kom de med en udtalelse. Og de siger sådan her: vi tror, at Gud i sin trofasthed har ført sit folk Israel gennem historien, og at Gud har bevaret folket gennem dets trostradition, altså gennem ved den jødiske tro har Gud bevaret folket. Og så siger de, vi ser i folkets tilbagevenden til fædrenes land et tegn på Guds pagttroskab. Det er en udtalelse, der vil noget. Ikke også? Så langt går det, og det er den lutherske kirke her, i den her sammenhæng, der siger det, altså at Gud griber ind, og det, der sker med jøderne i dag, det er noget, Gud vil. Det er store ord, ikke også? Men det gør de. Så vil vi se et sidste eksempel på en kirke, som går ind i den tanke med, at Gud er historiens herre, at Gud griber ind, en tanke, som vi har fra jødedommen, og fører det op til nutiden. Kan vi så sige, at det gælder også i dag? Gælder det også i dag med Israel, at Gud fører folket, eller var det kun i gamle dage? Vi skal tage et eksempel fra den kirke, vi faktisk befinder os i. Ikke lige præcis den kirke her, som sådan på Frederiksberg, men Apostolsk Kirke i Danmark, ikke også? Som i 1998 kom med en erklæring om jøder og Israel. Og jeg har bare plukket det ud. Hvis I vil se hele erklæringen, så ligger den faktisk på Apostolsk Kirkes hjemmeside i Aalborg. De har lagt hele erklæringen ud.
Og der står sådan her: i dag er vi vidner til, at Gud fører sit folk tilbage til landet Israel. Vi tror, at staten Israels genoprettelse i vor tid og det jødiske folks fortsatte tilbagevenden dertil er en opfyldelse af bibelske profetier, som til sidst vil lede til fred og velsignelse for alle folkeslag. Så det er fuldstændig i forlængelse af jødisk tro, sådan som det har udviklet sig, og til kristendom. Det er fuldstændig, det er ikke noget brud, det her, de her erklæringer. Det er ikke sådan på den måde epokegørende, for det ligger totalt i forlængelse af det. Men at det bliver formuleret, det er nyt. Det er nyt. Men det sker, og det sker i større og større udstrækning en stillingtagen, kan man vel sige. Så vil jeg bare lige til sidst opsummere, hvad det er, vi har set af konstanter i israelitisk jødisk religions opfattelse af Gud og verden, og ting, som altså videreføres i kristendommen. Monoteismen, Gud er én. Omkring skabelsen, Gud er skaberen af verden og mennesket, og skabelsen er god. Det er en enorm pointe, det der, som vi ikke har tid til at komme ind på nu. Men at skabelsen skulle være god, at det grundlæggende er godt, at der er noget fysisk, at det er også en total revolution, fordi der er andre, der siger, at sådan er det ikke. Åbenbarelse det, at Gud taler til menneskeheden og åbenbarer sin vilje gennem historien, og at vi også i dag kan se det. Det er der kirker, der vil sige, og som ligger totalt i linje, ikke også, med hvad der er det grundlæggende. Og så frelse, forløsning, hvor man nu vil bruge, ikke? At Gud gennem Messias vil frelse verden. Hele den historiske Messias forståelse kommer også fra jødedom. Så slutter jeg. Skal vi Eva en hånd?